lige smidt her. Jeg spiller lidt højløs. Jeg går meget op i højløs. Det er derfor, jeg spiller lidt meget. Jeg synes, det er sjovt. Det skal få... I stedet for når man bare leger. Yes, jeg har det for i dag. Hej. En ny video. Yeah! Koldt. Thomas, hvor er du henne? Nej, jeg er inde i mit spawn. Du kan selv fikse æg. For fanden. Stop video. Hej, Smidt her. I dag der spiller vi med Thomas, bedre kendt som Yummy Gaming. Vi spiller lidt højhus. Nå, ja. Stop. Yes, så er den lavet. Ny video.